Døjer dit barn også med knæsmerter, og har I svært ved at finde ud af hvorfor? Så hør med her. Ultralydsklinikken i Thomsen Fysioterapi har speciale i at scanne unge med belastningsskader, og dermed hurtigere finde vej til en effektiv behandling. Ultralydsklinikken hos Thomsen Fysioterapi kan være din og dit barns vej til en hurtigere diagnose.